Og Steven står bare derovre, han er kørt. Hvad med Steven? Det virker ikke mærkeligt. Man skal bare dække trappen af. Lad som om jeg ikke gør. Det synes jeg ikke. Om illegale i Danmark. Jamen. Og så kommer du bare gående. Og hvor du bliver helt grøn, når jeg bevæger kameraet. Jeg tror, at du derovre fra og går ind, i stedet for at komme derovre. Så går du lige ikke så meget, det bliver jeg skal være inde i billedet, når vi starter. Hvis I kigger ind i kameraet, så får I tæv. Bare gør hele scenen. Så bevæger jeg kameraet, så ligner det i danser. Altså, hvis du starter med at komme gående igen, så vi bare kan klippe bedre i. Jeg går ind i mig. Jeg tonser i mig. Kom bare. Go back, Steve. Action! Silence. Nej. Silence on set. Ro på sættet. Steven, han gik en forkert side i forhold til, at han gik det flyden bagfra. Det er nemmere Er det så ikke en, der skal stå derovre? Det er en der. Eller skal man stå for den der side af? Altså, Sora skal gerne stå der. Så du skal sådan set helt tæt på. Ja, det kan godt være, at man lige skal have hånden af det. Hvis jeg er sådan mere foran, så virker det mere som om... Ja, det er altså det er ham, der er for... Kan jeg ikke gerne kommer jeg også til at stå bag? Dramatisk effekt. Man kan altså ikke komme over det skjule for Steven. Jo, du kan jo løfte den der. Så behøver man ikke at se stuen. Det skal man heller ikke. Man skal bare se ind i værelset. Det er sådan langsomt komme sådan over. Er der ikke for meget? Det føles heller ikke naturligt. Jo, det er den der, og så den her om, og så den her der, hvor vi står. Jeg har sådan et stykke her over hans hoved. Du skal have det som ham. Vi lader som om kameraet er ham. Og så skal den være i hans højde. Som om han går sådan. Men det er bare... Slow motion ind mod den her. Skal vi have det sådan, hvor man kommer herfra, og så ser man den fra den anden side? Ja, præcis. Og så den Hans opspænding, sådan træk hurtigt. Eller Og så åbner han, og så slut. Skal det ikke stå lige på skabet? Det er sådan, der ikke er skållinjer. Så hvis en holder fat på kameraet, og en gør sådan. Ja, hvis der er en, der står der, så skygger den. Hvis der bare lige en, der stiller sig foran. Ja, for vi kan ikke slukke lys. Det var, jeg kunne også se Søvs i skygge, det der og så kører den sådan der ned. Ja, det vi starter med, det er at have den sådan her. Fordi så ved vi, at så passer den der sådan. Jeg skal forestille mine øjne. Den skal Ja, det er bare ikke. Det er bare sådan... Se her, Maj her, hvad hun er gang i. Nej, jeg er ikke så god til det. Ja, men ordentligt lidt meget sådan. Det er så ordentligt. Og det er på den her. Det tager vi så ud af kontekst. Prøv lige at flytte dig. Trine. Maj, prøv at se, der er et spejl derovre, så hvis du filmer den retning. Det er ikke godt. Nå ja, spejl. Signe, du har et spejl. Så skrabber den bare. Oh shit. What am I doing? Hvis man måske kunne lave det sådan en glidende. Så skal det også være perfekt. Perfekto. Perfekto. Og så hvor du skal ikke komme Nej, ind det ad synes jeg var sådan lidt hurtigt. Jeg lader være, jeg gør ingenting. Gang i, du går lige ind foran til lyden fra alligevel, hvis der er spændingsmusik over der. Så Ja, det er dårligt. det er jo dejligt at have noget reelt lyd. Nå, sådan. Men det er ikke det, eller hvad? Hvorfor laver du prøvelyd? Jo, det er sådan, de arbejder herovre. Jeg arbejder helt vildt simpelthen herovre. Jeg ved ikke, hvad det er. Men man kan sagtens lave cut i den, når det jo ikke Det er jo noget. Lige ligger jo der. Jamen, vi kan jo ikke se, hvor han er. Nej. Okay. Hej. Jeg gider ikke at sove med. Det skræmmer folk. Luk dem begge to. Det skal ikke med den her. Skal ikke have den? Jeg tænkte på, hvis jeg nu prøver lige det. Hvad skal jeg?
Nam, nam, nam. Skal jeg bare putte... Skal jeg bare putte den? Det er okay. Lagt ned, og så skulle vi have gjort det. Hvorfor det er lyserødt? Steven, pas på dine sko, siger jeg. Indsmurt i sirup. Toget dråber, der har på vej ned der. Turn to the camera, turn to the camera. Ej, håret. Ej, håret. Det bliver dejligt at komme hjem i bussen, hva'? Lige når det bare har fået brøderen på, eller sådan noget. Det er de der gamle splatterfilm. Ja, bare. Jeg er et dødt lig. Det lugter af sirup. Ej, just nu, mand. Okay, klar. Vi prøver bare lige. Jeg har lige prøvet det lige her, og så... Det er lidt mere spændende, at man tager det på benene, og så kommer man op i glæde i. Men kan du så se, at man træder herover? 30 år siden. Lige meget, dit hoved bliver kottet. Nej, der bare... Så jeg kan få hendes på hjørnet, jeg tror det bliver pattet. Nej, kan vi patte med. Steven skal ikke have den film, så sidder jeg bare sådan, åh, fuck. Man. Det gør de begge to filmer. Ellers så må vi knirke bagefter, og så må vi lægge lyden ind. Maja, hvor kommer din hånd ud hen? Undskyld. Der er helt mørkt derinde. Hånden skal kunne ses. Perfekt. Perfekt, så det skal være i den. Pas på skulderen. Har I 8-åring? Lever det med til på. Ja, okay. Så du er simpelthen nødt til at ligge stille med din hånd. Jeg kan se dine skygger. Nej, man kan se stativet ud i skyggen. Nu kan vi ikke komme længere. Prøv at gøre det igen. Anne! Prøv lige at tie stille. Nu har jeg dig. Tøser. Ja, altså dit hoved, det bliver godt nok kottet. Jeg kunne kun lige se dine tommelfingre stikke op. Prøv lige at stikke hovedet den stykke. Sidder du godt? Ja, men sidder du godt på de her sko? Det skal måske bare være mere visuelt, at den kommer efter mig. Ikke så meget det, hvor hun får fat henne. Mere det der, man ser den her arm. Nej. Ja. Gør det igen. Okay. Fat i her. Jeg kan nå at tage fat i dig. Så når der er nalen, skal jeg gøre det. Det ligner faktisk, at han bare står almindelig op, og at skabet det rent faktisk er så højt. Du kan ikke se, du knælt. Nej, og der er ingen, der ved, at der er sådan en hylde og sådan. Kan man ikke se mit hoved herfra, eller hvad? Jo, dit kan man godt. Jeg kan bare tale lidt. Du skal da blusen ser ud. Ja. Fucking pik, mand. Ja. Jeg tager action for helvede. Ej, det er forfærdeligt der. Min mors kæreste flyttede. Han skal gerne ikke. Hvornår skal jeg? Okay, hold mellem det. Hvor er det seriøst? Er det Jason? Jeg bliver lidt... Sæt den til opladning. Gik det flydende? Hallo. Haps. Jeg kan se en hund. Det er min hund, jo. Jeg har overhovedet ikke noget at sige. Der ligger nok en halv års forbrug. For den ned. Skal vi prøve? Nu når jeg kravler på gulvet. Jeg tror. Spejl, ja. Halleluja. Spejl, hallo. Simba. Og så ser man bare den der skygge komme lige så stille. Kun lige starte. Og de nederste.